Jeg synes lige så godt, den her video er ekstra fancy med at... Sådan der, så kører det. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her fucking video. Hvorfor har jeg en fluesmækker? Hvad så alle sammen, og velkommen til min lille hygge video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den her video til. Jeg tænkte bare, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg tænkte på, at jeg lige vil vise jer et ordentligt sygt talent, jeg har. Eller jeg har ikke talent, fordi jeg dukker sådan noget. But, jeg har den her fine harmonika for 10'eren, det har jeg, den er også for 10'eren. Ingen idé om, hvad jeg laver lige nu. Jeg har så lyst til at spille på harmonika, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er sådan et smukt instrument. Okay, lad os prøve at se, hvad vi kan med den her bandit her. Jeg kan ikke spille noget på den, men det er bare på det lols. Okay, nu laver vi lige meget dramatik her. Nu laver vi sådan en rigtig fed... Hvad kan man kalde solo, hvor der er vi rigtig... Og vi sådan rigtig bruger den her, og så laver vi en rigtig fed tone, og så laver vi sådan en helt stor bane til sidst, og vi spiller på Broadway, og vi skaffer masser af... Hold kæft, jeg dagløber. Fuck, det lyder godt. I hvert fald, jeg tror ikke, jeg har mere at gøre med den her video her, så jeg vil begynde at runde af med at sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så ses vi nok i næste video. Håber, I har en super god dag i dag, for det har jeg i hvert fald. Ja, der skal sådan nogen, der slukker kameraet også.